rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Og godt nytår fra os alle sammen her på kanalen. Det kan være, at du skal spise noget nytårsmad nytårsaften, og der vil måske være noget med marcipan også. Og lykke på. Det kan også være, at du skal spise nogle fisk. Og i forbindelse med fisk, der er der jo rigtig mange muligheder inden for sådan noget som genbrug. Vi mødte Bonnie Lykke her i første del, der sammen med Christina Neumann har lavet de her fisk her ude på Kolding Friskole. Og skoler og daginstitutioner, inklusive virksomheder, er jo inkluderet i den her lovgivning, der træder i kraft fra næste år. Så det kan jo være, at man skal finde på noget nyt inden for det her med mad også. Nu kommer fiskene her fra en friskole, og især på friskoler, som ofte er sådan små, ofte så er elevantallet på friskoler, det er sådan et mindre antal. Der har man mange steder sådan nogle dyr, som børnene så lærer noget om. Man kan bruge det i biologi. Der er også noget matematik i forhold til det her med at have dyr, i forhold til foder og sådan noget. Og der vil man også kunne inddrage dyrene i den her genbrugsplan, og måske finde nogle rester fra madpakkerne eller et eller andet dyrene kunne spise, som kunne indgå i den her genbrugsplan for stedet. Der bliver afholdt en verdensmålsdag, hvor man kan smage på forskellig mad, vi måske kommer til at spise i fremtiden også. Hvordan kan vi have noget mad, hvor at CO2-udslippet det så er blevet nedbragt? Det betyder, at vi måske skal til at spise melorme og insekter og sådan noget. Det skal vi kigge på den her gang. Vi skal også til Street Food Festival, hvor at toasten er vendt tilbage, så de her forskellige kokke, de arbejder med nogle nye løsninger. Og nogle gange kan man jo gøre det med sin faglighed som kok, at man tager en gammel kending op, og så laver man et eller andet nyt ved den. Vores vaner ændrer sig en lille smule hele tiden i forhold til, hvor krydret vi kan lide tingene, og hvad vi ellers er vant til at spise. Vi vil gerne overraskes af maden omkring os. Melorme, det er måske lige ekstremt nok. Insekter er måske for ekstremt, men hvis man tænker på, hvad en leverpostej er lavet af, så indeholder den jo også en masse indvolde og sådan noget. Så det er jo ikke alt mad, der sådan i bund og grund er super lækkert. Det er den måde, vi tilbereder det på. Og så er det rigtig meget at gøre med vores vaner. Vores vaner bliver også sat på prøve her i 2022, fordi den nye lovgivning gør, at vi skal påtage os et ekstra besvær. Et besvær, der godt kan blive lidt tungt og lidt surt, hvis ikke vi finder nogle gode lege, nogle spil måske og sådan noget, og pakke det ind i. Velkommen her til anden afdeling af 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000 og vores nytårsspecial. Vi tager lige en tur mere i byparken sammen med Raven og lytter til lidt mere af den her pressemeddelelse fra Kolding Kommune. De nye regler gælder fra den sidste dag i 2022, og det er ikke alle virksomheder, foreninger, skoler og kommunale institutioner, der er klar over, at loven også gælder for dem. Kriterierne for husholdningslignende affald hos virksomheder, institutioner og foreninger sidestilles med de kriterier for sortering, der gælder for borgernes affald. Regler om erhvervsaffald fremgår af regulativ for erhvervsaffald i Kolding Kommune og affaldsbekendtgørelsen. De nye regler om sortering af husholdningslignende affald står i affaldsbekendtgørelsens paragraf 60 stykke 2. Er du klar derude på din daginstitution eller i din virksomhed til at gøre det her? Efter sigende skulle der stadig være nogen, der ikke er klar over, at det er faktisk lov fra næste år. Det starter til og med sådan i den sidste dag af 2022. Du kan prøve at tænke over, hvordan du vil løse det i din virksomhed, eller hvordan du vil løse det i den daginstitution, hvor du arbejder, børnehave, skole eller hvad det nu kan være. Det vigtigste er jo aftalen, man laver på det pågældende sted, men en af aftalerne kunne også være, at man prøver at gøre det sjovt. Det kunne også være et nytårsforsæt, at man prøver at gøre det til noget appellerende, det der med at sortere affaldet. Velkommen til. Inden vi går videre, så skal vi lige møde de frivillige her på kanalen. Det er dem, der lagde stemme til årets juleshow her i år. Nu går vi videre her i anden del, og vi gemmer jo miniaturearbejdet her på kanalen og bruger det til informationsfilm for Kolding Kommune blandt andet her i det nye år.
så fortsætter vi i dukkeværkstedet. Nu bliver dukkerne noget større, og vi glæder os til at starte vores udstilling her 2. januar på Kolding Bibliotek. Så oppe på første salen ved Faktabøgerne, der har vi vores nye udstilling her fra den 2. januar. Rigtig hjertelig velkommen her til vores nytårsspecial, hvor vi kaster os ud i nogle nye ting, og hvor vi lytter til Jens Kolk Rossen nede fra en kulturcafé nede i Munkegade. Han siger nemlig det der med, at nytårsforsæt er jo meget godt, men hvis du virkelig vil handle på et eller andet, så skal du lave et forsæt fra i dag. Man skal ikke tage bekymringerne på forskud, men man kan godt tale med sin nærmeste om i god tid, hvad der kunne være løsningerne fremover. Hvad kunne være løsningerne i forhold til affaldssortering i det nye år? Det behøver jo ikke at være kedeligt, hvis bare vi hjælpes ad. Velkommen her til 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000 og vores nytårsspecial. Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Og et nyt år, der kommer snart. Mørket begynder at falde på her på Banegårdspladsen. De er klar over i posthuset derovre med de socialøkonomiske virksomheder til en ny sæson her det nye år. Der kommer til at ske en masse her på spillestedet Pitstop også. Huset fundament. Og så er der alt det her med affaldssortering, der kommer i det nye år, som selvfølgelig også handler om, at der skal gøres noget ekstra. Der skal gøres en masse ekstra på grund af en høj elregning. Der skal gøres noget ekstra, fordi vi har fået en ny regering, som vi også lige skal blive kloge på, præcis hvordan virker. Og der er sådan lidt forskelligt på programmet, der skal gøres. Det bliver sådan et meget aktivt 2023. Hernede i Munkegade, der er der nogle friske folk, nogle initiativtagere inden for kultur og sådan noget, som har været her i masser af år, og som også står bag genåbningen af Pitstop på den nye måde, altså Pitstop og huset fundament, som et stykke foreningsarbejde. Alle de mennesker og alle de initiativer bliver der bygget videre på nu her i 2023. Der kommer nye kræfter til. Og så ligger der en kulturcafé her i Munkegade, hvor vi har nogle billeder hængende. Og de billeder, de hænger her primært, fordi at vi tager den nye Raven-figur i brug snart. Den hænger også her. Hej Jens. Jens, har du et nytårsforsæt? Jeg synes ikke, at et nytårsforsæt er noget, der kan give mening. Altså, hvis det er noget, du mener, du har behov for, og der skal gøres i dit forændret liv, så gør det med det samme. Så nytår bør ikke være en undskyldning eller en begrundelse for, hvorfor man skal gøre det der. Så 3. maj eller 7. juni eller... Så vi skal lære også at have januar fortsat. Ja, og februar, marts og ja.
Så måske skal man gemme kræfterne til sit nytårsforsæt i år. Jeg tænker bare starte i dag i stedet for den 1. januar. Så tænker jeg, er en bedre idé. Det er fuldstændig korrekt, som Jens siger. Der er ingen grund til at have et nytårsforsæt som det eneste. Vi kan have mange forsæt undervejs, og til verdensmålsdag går man i gang med de store planer. Allerede på dagen. Til verdensmålsdag kan vi sammen kigge lidt ud i fremtiden, og når det kommer til maden, så kan man komme til at prøve noget mad, som man måske ikke har prøvet før. Noget, som børnene har arbejdet med i skolen. Kan man spise melorme og insekter? Kan det blive en del af fremtidens køkken? Jamen, jeg hedder Fie, og jeg er egentlig naturvejleder. Jeg er i gang med det her. Jeg tager ud med børnene og kigger på spiselige dyr, fremtidens mad. Hvordan kan vi beskytte vores klima ved at prøve at spise noget andet mad? Så derfor så er vi i gang med det her med at spise insekter. Fordi insekter det er rigtig, rigtig proteinrigt, og der er rigtig mange mineraler og vitaminer. Der er alt det gode i insekter. Og samtidig med, så er de jo rigtig gode, fordi vi kan udnytte dem. Hvis man ser på den her, så kan man udnytte et insekt 100%, hvorimod et får, der spiser vi faktisk kun 35% af det. Så der er rigtig meget spild i at spise nogle af de der typer der. Lige nu kan vi ikke spise det rent, men man kan bruge det som supplementer i sin mad, i sin daglige mad, i brød og i de her barer her, jeg har her, og ja, toppings til salater og sådan noget. Så det er egentlig det, vi gør. Så har vi nogle kort, vi snakker med børnene om, hvornår er det klimavenlige mad og bæredygtig mad, og hvad er godt at spise? Er det godt at spise æbler? Ja, det er ikke godt at spise, men det er jo ikke godt at hente dem i Israel, for eksempel. Bedre at spise vores danske æbler. Og sådan noget snakker vi om i skolen med børnene. Er der nogle insekter, der ser ud til at hitte? Altså, hvor du spår om fremtiden, at dem vil vi måske komme til at spise. Og hvad er ekstra svært for os at få ned? Man kan jo sige, at melormen er jo god, fordi den kan males til en mel, så den ser man ikke på samme måde. Jeg ved ikke, om du måske synes, at jeg har jo dem her. Det er der jo ikke alle, der synes, der er lige appetitligt at se på. Nu tager jeg den i hånden her. En græshoppe. Den smager faktisk fantastisk godt. Den smager sådan lidt nødeagtigt. Den er frysetøjet, og så... Ja. Engang spiste vi en masse indmad, det har vi pillet væk. Nu er det noget andet, vi skal prøve at spise for at få de her proteiner og de gode ting, der egentlig også var i vores indmad i de her dyr her, ikke også? Det rører vi jo ikke mere. Så det er et spørgsmål om at finde nogle nye veje. Hvordan kan man berige sine egne insekter derhjemme? Er det stadigvæk et spørgsmål om, at man kan... Hvad med krydderier og sådan noget? Er det en mulighed? Det her, ja. Det er jo rigtig godt. Melormene her, ja. De er jo tilsat krydderier. Og der er nogle med noget chili og noget salt og noget. Og det er dem, som jeg siger, der er rigtig gode at bruge som sådan en topping til salat. Nu kan jeg jo godt smage, men jeg synes også, du skal prøve at smage. Så kan vi jo spise dem sammen. Kan du klare det? Ja. Du får dem her med skeen her, så tager jeg dem her. De er ret gode, ikke? Prøv det i stedet for bacon. Ja, og jeg føler, at jeg er kommet lidt på grillbar, eller jeg kunne godt se en salat også, kunne jeg også godt se. Det er en snack af en eller anden art. Hvad sker der i sådan et undervisningsforløb? Er det noget med, at de alle sammen til at starte med siger ad, og hvad sker der senere? Jeg har jo det her lykkehjul med, så vi laver en lille leg. Og der drejer de, og der vil de jo helst lande på dem her alle sammen. Indtil der er en, der går i gang, så gælder det simpelthen om at få fat i den her. Så bliver det sjovt. Og jeg er nødt til at sige, at børnene de er meget lettere at lokke end de voksne. Det er de altså. Så det er de faktisk rigtig gode til. Og så er det jo så, at vi går i gang med de lækre ting. Vi bærer vafler og laver brød og laver knækbrød. Altså det er en helt normal vaffelmix, hvor der så er de her frysetørrede melorm i, som så er blevet kværnet, så man kan ikke smage dem altså i forhold til smag eller tekstur eller noget, for det ligesom bare er til en mel. Ja. Men hvor lang tid går der før, at I til skolefesten eller gymnasiefesten tager det her frem og siger, nu skal I se venner, her er noget lækkert. Ja, altså, det ved jeg ikke. Altså, nej, vi har i gymnasiet prøvet at lave det her for at undersøge med melorm og CO2-udslip, biologi og sådan noget, men jeg ved ikke lige, hvornår man tager det med frivilligt. Ja, man kan jo håbe, der ikke går så lang tid. Ja. De her proteinbarer her, kan man jo sagtens selv lave med noget finere og blande nogle af alle de her ting ned i. Og så er der jo blandet æbler i den her, eller blandet noget appelsin i den her. Så, ja. Verdensmålsdag handler fortsat om de 17 verdensmål vedtaget af FN i 2016. Der er lang vej nu, men vi er nået et stykke.
Noget andet, man kan gøre med den nye lovgivning inden for affaldssortering i 2023, det er, at man kan prøve at se, om man kan finde nogle spil og lege og pakke det ind i. Måske nogle konkurrencer. Her i 2022, der fik Kolding besøg af en meget stor konkurrence. Det handler om at cykle. Måske kan du komme i tanker om nogen på din arbejdsplads eller nogen henne i skolen, der bør have den gule førertrøje inden for affaldssortering. Nu kan man prøve at sortere affald sammen og prøve at finde ud af, om der er en, der skal have den på. Det handler om at gøre de forskellige etaper inden for affaldssortering så interessante som overhovedet muligt. Og så handler det måske om, at der er en branche, der tænker nyt også. Indimellem må en hel branche tænke nyt, og det er fordi, der sker noget i vores samtid. Dengang vi afholdte Street Food Festival her i sommer her i Kolding, der var strømmen ikke blevet dyrere endnu. Det var kun nogle eksperter på det tidspunkt, der sådan kunne se i kikkerten, at det var noget, der godt kunne ske. På det tidspunkt handlede det mere om, at vi lige var kommet ud af pandemien, og penge var der ikke nogen, der havde for mange af. Og derfor så kom sådan noget som toasten tilbage. Street food er sådan en kreativ genre, hvor folk også er med på at prøve noget nyt. Vi var til Street Food Festival for at se, om kollegenserne var blevet sådan lidt mere modige med hensyn til maden. Vi har en mulighed for at vise, hvad kan vi, hvad laver vi, og så vi bruger det lidt til en chance for at lege lidt og lave noget, som vi måske ikke normalt laver. Er der nogen ting, du kan sælge til et streetfoodmarked, som du ikke kan sælge andre steder? Altså, er vi lidt mere med på at prøve noget nyt? Ja, det tror jeg, og jeg tror, at folk gerne vil have lidt det der semi-eksotiske mad, som man kan få til street food. Er der nogle bestemte regler for street food? Det skal være noget, man kan tage med og gå rundt med, ikke også? Det er noget transportabelt. Jo, det er også, altså, jeg synes jo, street food betyder, at det skal være små portioner til forholdsvis billige penge, så man kan faktisk nå hele vejen rundt i to måltider måske. Tror du, der er nogle kollegenser her i dag på den her plads, altså både ved din bod og de andre steder, som tør tage nogle flere chancer i dag i forhold til, hvad man propper i munden? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, fordi jeg tror, det er lidt mere det her fællesspisning-koncept, man har. Så jeg har en idé om, jeg kan se det sådan lidt rundt på pladsen, at folk så køber de fra fire forskellige boder, og så deler man lidt. Og så på den måde, så tør man måske at tage lidt flere chancer. Så på den måde, så jo, jeg synes faktisk, at kollegenserne er sådan rimelig modige, hvad mad angår. Til årets kulturnat i 2022 i Kolding Midtby, der var der opstillet nogle forskellige æresporte rundt omkring. Vi arbejdede med de sidste 25 år af vores historie, altså en fælles historie, sammen med Kolding Kulturnat, der fylder 25 år. Så kunne vi jo kigge tilbage på, hvad vi selv oplevede i løbet af de sidste 25 år. Så det var en måde at opfriske historien på, også noget lokal historie. Og det har vi nogle gange brug for, fordi vi netop kan finde løsninger i fortiden, der kan bruges i en nutid.
Efter årets kulturnat i 2022, så kom tiden, hvor vi sådan for alvor kunne begynde at mærke det der med, at nu var elregningen røget lidt op. Der kom nogle nye udfordringer. Vi var nødt til at være flere om energien. Og i den forbindelse, der var vi nede i Bæredygtighedshuset. Det var vi sådan af flere omgange, fordi der var flere forskellige events. Men Carsten Borch, han har jo sit Grøn Expo dernede. Den udstilling står stadigvæk. Og den handler om virksomhedernes indsats på det her område. Virksomhederne er også involveret i affaldssortering her i 2023, og de skal lave et klimaregnskab. Her kommer Carsten. Hvad er lighederne mellem den leg, vi kan have i hjemmet, og den leg, virksomhederne kan begynde på nu her? Altså jeg tænker, det ligner meget hinanden. Det er jo ikke sådan, at vi lægger den ene i hjernehalvdelen, når vi går på arbejde, og så tager den på igen, når vi kommer hjem. Vi er jo hele mennesker. Altså, så du kan jo kigge på, hvad for nogle produkter forbruger du selv, eller hvad er det for et abonnement, du har på din energi selv? Altså har du købt noget grøn strøm? Eller hvordan forholder du dig til at slukke og tænde, og hvordan sorterer du affald? Fordi alle virksomheder og private husholdninger, det kommer til at minde meget om hinanden. Så derfor bliver det, derfor går det også hen og bliver en leg, som man kan lege, både når man er hjemme og når man er på arbejde. Så vi er lidt i samme båd. Så derfor handler det også om at gøre det sjovere at være grønnere. Vi er nået til vejs ende her i ugens to udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Og vi slutter af med en lille julehilsen. Nu er det jo ikke så lang tid siden, at vi tændte juletræet, men der er en vigtig ting at vise her. Der er fortsat en hel masse viden at hente ned i Bæredygtighedshuset, og du kan også i forbindelse med den nye lovgivning i 2023 tage ned i Bæredygtighedshuset, hvis du er en del af et fællesskab, hvor I har løst affaldssorteringen på en ny og speciel måde, der fungerer for jer. Så husk, at den idé kan også bruges af andre. Tag ned i Bæredygtighedshuset og sæt dig på kalenderen dernede. I forbindelse med Green Friday var der også nogle talks nede i Bæredygtighedshuset. Her skal vi møde Iben. Iben fortæller i Bæredygtighedshuset om Food Reformers. Det er de her community fridges, blandt andet, som Food Reformers har været med til at starte. Det er noget, Iben brænder rigtig meget for. Det præsenterer hun nede i Bæredygtighedshuset. Og du kan gøre det på samme måde med idéer og forslag, som du kender til derfra, hvor du kommer. Og dem kan du præsentere nede i Bæredygtighedshuset. Men nu skruer vi lige tiden tilbage til slutningen af november. På det her tidspunkt har vi lige tændt juletræet, og så kommer den her Green Friday over i Bæredygtighedshuset. Hej Iben, og tusind tak, fordi vi måtte kigge forbi her i Bæredygtighedshuset til Green Friday. Hvad i alverden er Green Friday? Green Friday, det er et alternativ til Black Friday, som jo også er i dag. Black Friday, det er, hvor man kan købe en masse ting, og vi vil rigtig gerne lave et alternativ, som har fokus på hygge og information omkring alle de mere bæredygtige valg, man kan tage. Og hvad sker der med os, når vi ikke er mødt frem for at købe, men er mødt frem for at hygge? Så sker der andre ting. Jamen, så sætter vi fokus på, at det er et alternativ, og at vi kommer til at bruge mindre af jordens ressourcer. For det er nemlig lige præcis det, som vi prøver at sætte fokus på. Det er, at hvis vi lever, ligesom vi gør i Danmark, så skal vi faktisk bruge 4 af de jordkloder, som vi har nu. 4 af dem, og det er jo alt for meget. Så derfor så bliver vi nødt til at gøre noget. Og i Danmark er vi faktisk nogle af dem, der forbruger aller mest. Der er mange, der køber rigtig meget, som de ikke har behov for. Så det er det, vi prøver at sætte spørgsmålstegn til, at du kan faktisk gøre det på en anden måde. Man kan jo sige, at der er jo fokus på, hvis man støtter de lokale, dem der producerer lokalt, og dem der for eksempel også har socialøkonomiske virksomheder, så er man jo også med til at have mindre CO2-udslip ved transport. Selvfølgelig er der mange af butikkerne, som er lokale, som har ting, der bliver produceret mange forskellige steder fra, men vi har også nogen, der producerer lokalt, og det kan man jo også overveje, om det er det, man skal gøre i stedet for. Så selvfølgelig skal der findes en mulighed, men det er bare det der med, at der er rigtig mange ting lige præcis til Black Friday, som bliver fløjet ind fra Kina, som bliver fløjet ind fra andre lande af, eller sejlet faktisk, ikke fløjet, som jo er med til, at vi får meget større CO2-udslip, og at vi ikke når i mål med de her ting.
Og jeg ved, det er jo en lang proces her. Vi har fulgt processen i et stykke tid, så når vi lukker og slukker her i dag, så har vi ikke alle sammen bare sådan lige ændret vaner, vupti, men måske er der sket lidt. Hvad håber du, der sker i løbet af dag? Jeg håber, at folk får inspiration til nogle andre ting. For eksempel så er Swapspot jo med til at støtte op omkring den her dag, der har lige været et oplæg omkring, jamen, hvad er det, man kan gøre i stedet for. Swapspot er et tøjbyttekoncept. Så i stedet for at gå ud og købe noget nyt, jamen, så kan man jo bruge de her ting, som er nogen, der ikke har lyst til, i stedet for at bruge pre-love, som man også kalder det, eller sådan elsket igen. Fordi at, det er en måde at ikke smide tingene ud på, fordi det kræver ikke så meget CO2 og vand at lave det om, hvis man bare bruger det. Og den kjole, jeg har på, er blandt andet fra Swapspot. Så er der også nogle, for eksempel nu skal jeg holde et oplæg omkring kommunen, hvad vi gør for at mindske ressourceforbruget, fordi det kigger vi også på. Vi er Koldings største virksomhed, Kolding Kommune, så derfor så har vi også lavet en strategi omkring det. Så man kan sige, det bliver ikke bygget på en dag det hele, men det er inspiration til, hvordan man kan gøre tingene anderledes. Og så selvfølgelig også det her med social bæredygtighed. Vi hygger os. Det er derfor, der er nogen, der sidder herude og hygger, i stedet for at gå ud og shoppe. Altid. Tusind tak skal du have, og jeg tror, vi har lært vores første sustainability slang, pre-loved, var det det, du sagde? Re-loved. Man kan være re-loved, og det kan man også være her til jul. Genelske det. Ja, det er faktisk også noget af det med julen, at jamen, måske er der mulighed for, at man også kunne overveje at købe nogle gaver, som er købt i hjemmebrugsbutikker, eller hjemmelavet, eller et eller andet, som måske har lidt en anden betydning, for ofte, når man laver noget selv, det behøver ikke at være en dårlig ting, det er faktisk en rigtig god ting. Det gør jo også, at man har lagt nogle tanker og nogle energi i det. Så i stedet for bare at gå ud og købe noget, så bare bliver smidt ud igen. Især alle de her pakkegaver lige nu. Men kunne man lige så godt gå i en genbrugsbutik og finde noget, i stedet for at købe noget et eller andet plastik, som bare bliver smidt ud alligevel. Er der nogle generationer, der ligger inde her med en viden i forvejen? Fordi der er jo rimelig mange unge studerende. Mange af jeres bedsteforældre, de er jo levende endnu. Og hvis du præsenterer over for dem det, at man skulle lave sin julegave selv, så er der nogle af dem, der vil sige, at det kan vi sgu godt huske. Altså. Det er der rigtig mange, og det er jo også noget af det, vi rigtig godt... Altså, vi synes, det er fedt at lære fra andre generationer, så det håber vi jo lidt. Det var også derfor faktisk, det er jo ikke så lang tid siden, at vi får brugt meget mindre. Så derfor så burde det jo egentlig også være muligt, at vi faktisk kan nå tilbage til det igen. Ja, vi husker noget af det. Ja, lige præcis. Food Reformers was officially funded back in May 2019, and it was a desire to create something where you could address the food waste problem, but also to engage students that are here in Kolding, because I moved to Kolding to study my master and I didn't know I could meet people that had the same passion as me. Hvor lang tid tager det, før vi har fået nye vaner? Ja, det tager nok lidt mere end en måned, tænker jeg. Så der skal mere til, men mange begge små. Er det nemmere, når man, altså for de unge studerende, er det nemmere at tænke nyt, når man er yngre? Det tror jeg. Så længe man ikke har fået opbygget alle de her vaner der gennem mange, mange år, så er det helt klart nemmere at tænke på nyt. Og som unge, man vil også gerne differentiere sig lidt fra de voksne, ikke? Eller de lidt ældre. Så jo. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne uge her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Held og lykke med dine egne initiativer omkring affaldssortering. Vi kigger på det senere i året, hitter ud af, hvor vi er kommet til. Vi skal nok finde nogle løsninger sammen. Vi fortsætter på fuld drøn ind i det nye år med vores udstilling, der åbner herfra den 2. januar nede på Kolding Bibliotek. Det er oppe på første salen, oppe ved studieområdet deroppe, faktabøgerne og historisk værksted. Pas godt på dig selv. Vi ses i næste uge. Hej så længe.